Okay, vi vil bestemme tangentens ligning, og i det her koordinatsystem, så har vi tegnet en funktion f. Vi kender ikke udtrykket for det, men vi vil prøve at illustrere det grafisk alligevel. Og vi skal vælge et punkt x0, hvor vi vil undersøge vores funktioner. Det er her. Så ved vi, at vores funktionsværdi herovre, det er f af x0. Og nu skal jeg prøve at se, om jeg kan tegne en tangent, og det vil jeg gøre ved at indsætte en figur, en ret linje, sådan der. Og den vil jeg prøve at sætte igennem punktet på bedste vis. Sådan der. Noget i den der stil. Så den blå linje, det er vores tangent. Og det er den, vi vil have bestemt forskriften for. Og vi ved godt, at vores tangent, den hedder noget med, y er lig med ax plus b. Så det er den, vi skal bestemt. Så hvis vi nu har et punkt herude, det hedder x, det er vores variable. Og herover på y-aksen, der har vi så vores tilsvarende funktionsværdi, som hedder y. Så det jeg ved om min tangens ligning nu, det er, at den opfylder de to x-værdier hernede på x0 og x, opfylder, at hvis jeg sætter x ind i min højre side her, jamen så får jeg y. Hvis jeg sætter x0 ind i min højre side, så får jeg f af x0. Og det skal jeg bruge, således at, hvis jeg kigger på det her over, det hedder også y0. Så helt tilbage fra første g, så ved vi, at hvis jeg skal regne min hældning ud fra min blå rette linje her, det er så a, jamen så er det lige med y minus y0 divideret med x minus x0. X0 og y0, det er faktisk værdier, vi kender, men y og x, det er de to variable, som vi har i vores udtryk her og her. Så det er klart, at vi skal have et udtryk for vores rette linje, hvor der er de her to parametre, som er ikke uafhængige, men som kan variere, hvor y er en funktion af x. Det vi også ved fra vores hældning af her, det er, at jamen, det skal være lige med vores afledte af vores funktion f i det pågældende punkt x0. Og så er vi så faktisk rigtig glade, fordi nu kan vi både bestemme vores hældning til vores rette linje, og vi kan også bestemme vores konstantled. Og det gør vi på følgende vis her. Fordi jeg vil kigge på det her. Jeg vil nemlig isolere mit y derfra, så der kommer til at stå, at y er lig med, eller y minus y0, skal jeg lige starte med, er lig med. Jamen det er så mit f-mærke af x0 gange x minus x0. Og så isolerer jeg y. Så det er lige med f-mærke af x0 gange x minus x0 plus y0. Og så vil jeg prøve at gange det her ind. Så der står f-mærke af x0 gange x minus f-mærke af x0 gange x0 plus y0. Og jamen det kan vi godt genkende, fordi
det jeg har her, det er mit A. Det er den faktor, jeg har foran min uafhængige variabel x. Alt det, jeg har herovre, det er mit B. Så der står sådan set, at mit y er lige med et a gange x plus et b, som så har den værdi, jeg har tegnet ind omkring det grønne. Så nu har vi vist, at vores tangent er bestemt ved hjælp af den her forskrift.